Vi sidder her i Six String Studios, hvor vi er ved at lægge sidste hånd på Bad Business EP. Det er en EP, vi har tracket 100% live, og udover at optage lyden fra guitarforstærkerne, har vi samtidig optaget det direkte lyd, som kommer ud af guitaren. Det lyder ikke sådan imponerende, det lyder sådan her. Men ideen er nu, at vi tager den her lyd fra guitarerne og kører ud af systemet, kører det ind ved siden af, ind i nogle forstærkere og laver det, man kalder reamping. Så hvis I kommer med herind og kigger, så kan I lige se, hvordan det foregår. Nu har vi så fået routet signalerne ind til amsene her. Vi kører med to Rohrer amps Quad 15, som er en dansk produceret, helt ny guitar-forstærker, hvor vi har været så heldige at få de to første enheder. Lige nu står de på en clean kanal, og vi kan lige prøve at dreje lidt mere beskidt lyd ind her. Det var den ene. Ja. Nu begynder det at lyde lidt mere rock'n'roll. Prøv at gå tilbage i kontrolrummet, så kan vi prøve at høre, hvordan det lyder i sammenhæng med resten af musikken. Det lyder sgu da rimelig rock'n'roll nu, så nu skal vi sådan set bare have bouncet resten af numrene igennem forstærkerne derinde. Så skal vi have samlet det hele og sendt til mix. Så rock'n'roll!